Køn, ikke? Dejlig kjole, hun har fundet det. Passer flot til hende. Nå, nu må vi hellere. Ej, der er mange, der filmer. Vrælet efter spillet på. Nu har brudgommen lidt. Må jeg ikke godt bede om sådan et glas? Alle på alle de glas. Det er noget godt. Det ved jeg ikke, om jeg optager. Det går, at jeg glemte at sætte. Du har i hvert fald fået hunde. Eller, jeg synes, det er hunde, du. Nej. Nu står der der. Jeg filmer nu. Ja, det er jeg godt klar over. Jeg glæder mig til at se, når jeg kommer hjem. Jeg prøver at få strømpebåndet med. Ja, nå. Du bliver altså nødt til at vise strømpebåndet igen. Og Jams har ikke fået det på. Ja, du må også godt være med på billedet. Det bliver bidt af i aften. Undskyld, ja. Der er Hanne for fuck. Du har scoret en god mand. Og Erik, du har scoret den dejlige til på Christiania. Jeg vil bare sige, jeg håber, jeg har lovet at holde tale i dag. Så jeg vil bare sige, jeg har ikke skrevet noget, men jeg holder lige tale alligevel. Jeg vil held og lykke i fremtiden, og håber, I får et fucking godt liv. Og have et lorteliv alligevel. Jeg er glad for at lære jer at kende ud. Jeg vil fucking liv. Amen. Hej, et par år, I vil sige. Okay, i dag. Det var en ren glæde og fornøjelse. Og det er for vores begge steder. Tak skal I have. Hvor er hun? Og så kan man ikke engang huske. Tak for I gaver. Skål! Så rejser vi os alle sammen, for nu skal de omkredse. Yes. Kom lige derind igen. Så tager vi lige den udvalgsigen. Nej, nu skal hun ikke sætte sig ned, men du skal op og valse. Ja, vi skal have udvalgelsen igen. Den gang jeg
Et bryllup, er det med 2 eller? Ja. Ikke sjovt. Kan vi slet? Ej, nu har du været vist på den. Håber, siger de. Ligesom svært for mig, men det kommer nu, det er på vej.